Jeg tør skam. Hvordan ser du kampen i dag? Bittert. Rigtig tærende start på sæsonen. Rigtig tærende start generelt også på kampen. Og det sætter sig desværre lidt, selvom vi egentlig kommer fint igen i første halvleg og får nogle fine muligheder, og skal vel også score. Men så løber vi lidt ind i deres fælde i anden halvleg med en lidt ukontrolleret kamp og deres muligheder for omstillinger. Så er pisse irriterende forløb i anden halvdel af kampen, men der er ikke så meget at gøre lige nu. I får et mål scoret imod jer ret hurtigt i kampen. Hvordan ændrer det sådan en fodboldkamp? Jamen det er generelt er det jo ofte ændrende i kampe, men lige mod et hold som Nordsjælland kan det være rigtig svært, ikke? Fordi at de i forvejen rigtig gerne vil lukrere på de her omstillinger, og de får også mulighed for at spille længere tilbage på deres bane, hvor man måske kommer til at skubbe lidt højere op, end man måske vil, hvilket skaber nogle større mellemrum, og det er det, der kommer til at ske lidt især i anden halvleg, hvor vi bliver fanget lidt, og de kan især ramme os på nogle omstillinger, hvor vi ikke rigtig får kontrolleret kampen ordentligt. På trods af nederlaget, hvordan var det så at være tilbage på stadion og høre alle de stribede fans juble på jer? Ja, vi er jo godt klar over tilslutningen, der har været, og specielt med den sidste følelse og oplevelse, vi havde med fansene i pokalfinalen, så er det jo klart, at den eufori, der lidt er kommet omkring det, det er jo noget, vi har savnet og glædet os til igen. Så de fortjener nogle sejre, nu er det vores opgave at give dem det. Tak for det.